Mads Frøkjær, tre kæppe, en frøkjærscoring, en man hedder matchscoring. Kunne det være bedre? Det kan altid være bedre. Man kunne lave flere mål og flere assist. Men vi vinder 3-1, og jeg scorer og laver en assist til sidst. Så bare en lille til en anden verden. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der har tvivlet på os selv. Men altså, det er klart, når man taber 6-0 op i Silkeborg efter to gode præstationer, så er det klart, at så begynder der at blive stillet spørgsmålstegn til, hvad vi dur, tænk. Og det synes vi viser. Jeg synes, vi viser over to kampe, at vi med længder bedre end Lyngby, og viser det også mod Sønderjysk, at vi er bedre end dem. Så selvfølgelig er det fortjent, at vi vinder den her pulje. Og ligesom et tegn på, at der skulle være mere i den her sæson. Og man of the match, Koring. Hvorfor tror du, det har det for det i dag? Det ved jeg ikke. Der er god energi på. Mange gode ting også på gang, hvor jeg måske ikke skal spille med eksempel, men jeg føler, at jeg giver meget. Ikke? Prøver på en masse, og jeg ved i hvert fald, mig som tilhænger, det kan jeg godt lide. Så det håber jeg også, at det bliver vurderet på, at man ligesom kan se, at der bliver prøvet lidt længere, men samtidig med, at man arbejder hårdt tilbage. Så det, ja, det er nok derfor. En mål og en assist, det betyder nok også lidt. Og netop mål og assist, en kreativ spiller som dig har brug for en masse selvtillid. Så hvad kan det betyde for dig? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, måske der er lidt mere ro på næste gang, jeg står foran kassen, ikke? Jeg synes, der er masser af selvtillid, men det er klart, når man kunne også se, tror jeg, da jeg scorer, den ligger den ind. Altså, det er en lettelse, at når man endelig ser, at den går ind efter alle de fucking skud, jeg har haft på stolpe, og jeg ved ikke hvad, og sparker ind i modstand, og at den endelig gik ind, det er en lettelse, og gør os forhåbentlig, at jeg næste gang kan trække vejret lidt lettere ind og puste ud, og så ligger der nogle flere kasser og venter på mig.